Hej, jeg har brugt lidt af vinteren til at lave 6 nye printordrer. Dem vil jeg gerne vise her. Jeg prøver lige at starte GeoEdit med mit gamle kort fra Frederiksværk. Og så prøver jeg at kalde den nye printordre, eller en af dem, der er i virkeligheden 6. De 3 af dem hænger lidt sammen, og de 3 andre hænger lidt sammen. Den her, den indlæser et korthoved. Har jeg lavet det, så kan jeg gå hen og flytte det senere. Og jeg kan gå hen og printe det ud. Vi prøver lige at læse det ind. Jeg skal vælge filen med korthoved. Inde under ramme, GeoCAD ramme, standard ramme, har jeg en, der hedder A4 landskab. Når jeg har valgt, så skal den lave en GPA-fil. Det vil sige, at jeg kan vælge et navn til den. Den skal have et målforhold, min udtegning. Det kan være 1 til 1000. Jeg kan tegne koordinatkryds ud. Hvis det er 0, bliver det ikke tegnet koordinatkryds. Det vil sige, at nu er det 10 cm imellem koordinatkrydsene. Den rammefil kan jeg skalere. Jeg kan sige, at jeg valgte jo en, der var landskab, men jeg kan godt ændre den til portræt, og jeg kan ændre den til A3, og jeg kan ændre margen, størrelsen. Det her, det er jeg tilfreds med, så det siger jeg OK, og så kommer den ind her. Jeg kan flytte den, og jeg kan flytte den igen, og jeg kan sige, at placeringen er OK. Så kan jeg ændre nogle tekster. Den husker, hvad jeg har tastet sidst, så jeg ikke skal sidde og taste det hele en gang til, i fald det cirka er de samme. Det der, det er jeg tilfreds med. Og derefter så laver den nogle koordinatkryds. Der er et her, et der og så videre. Jeg kan påsætte koordinater til dem. Det vil sige, at jeg kan gå ind og snappe til det der, og så skrive den koordinater på. Jeg kan også godt snappe det, så vil den komme udenfor. Så jeg tror, jeg bruger det her nede og sætter det på der. Så nu har jeg altså valgt 2 påskrifter på de her koordinatkryds, den har valgt. Og så kan jeg gå ind og lave en PDF-fil. Det vil sige, at jeg tager og kalder et program GPA to PDF. Det er et, Mads Vestergaard har lavet. Og den er væsentligt bedre, hurtigere i hvert fald, til at lave GPA-filer, PDF-filer, end GeoPrint. Der er så meget opsætning, og så det her, det er bare super enkelt. Vi kalder den, og derefter skal jeg fortælle, hvad skal PDF-filen hedde. Den hedder fil.pdf. Den eksisterer, skal jeg erstatte den? Ja. Vil jeg gerne se den? Ja. Og så har den så lavet, og nu kan jeg jo så vise den i 1 til 100. Så det er PDF-filen, den har lavet her. Så det var så hurtigt at lave en PDF-fil. Den kan man så printe, eller sende til kunden, eller hvad man nu har lyst til. Jeg prøver lige at slette den der fil her. LG, luk GeoCAD. Og den laver en fil, der kommer til at ligge i en mappe, der hedder korthoved, så hedder den kopi_korthoved.bnr. Nu tager vi lige og sletter den. Sådan der. Og så tager jeg og drejer kortet NO og vælger en drejningsvinkel på 30. Så kalder vi programmet en gang til. Indlæs korthoved her.
de samme værdier. Det ligger her, og det er så der. Placering OK. Ændre tekster. Påsæt koordinatkryds, fordi nu ligger de jo andre steder. Det kunne være der, og det kunne være den der. Og så trykker jeg opret, og vi bruger stadigvæk fil.pdf, den eksisterer, og vil jeg se den? Ja. Og så har vi lavet vores udtegning her med et drejet kort. Jeg kunne også lukker den her igen. Sådan her. Gå ind og sige W0 og tage et ortofoto og lægge det på som baggrund. Og derefter så kunne jeg jo gå ind og sige kald indlæs korthoved, som jeg har gjort før. Bruger præcis de samme værdier. Det ligger her. Vi flytter det herhen. Placering OK. Ændre i teksterne er sket. Og oprette. Men nu skal vi jo ud. Det er jo under VMS-tjenesten, vi har været ude og hente et rasterbillede. Der kunne jeg godt tænke mig at vide, hvor mange rasterpunkter, der skal ligge per millimeter. Lige det, der har hentet her, vi ser her som baggrund, der ligger der 1,4 punkt per millimeter. Men jeg kunne jo godt hente 5 punkter per millimeter, for så kan jeg zoome i PDF-filen. Det tager lidt længere tid at hente, så når jeg trykker ja, så kan man se her, nu skal den altså ud og hente alle de pixler, og det har den så gjort. Og derefter så kan jeg lave igen min rasterfil, jeg kalder den det samme, vil jeg overskrive, vil jeg se, ja, og så har jeg min rasterfil her, og I kan se, at så lægger den som baggrund. Jeg kan prøve at gå ind og zoome, og sige, nu vil jeg gerne se den i 1:200, og så kan I se, at den er stadigvæk med en fin opløsning, selvom jeg zoomer i den her rasterfil. Det her, det var jo den originale, men selvfølgelig er det ikke super, fordi det er jo en rasterfil med en opløsning på, ja, jeg ved ikke hvad dem her, det er 12,5 cm eller sådan noget lignende. Hvis det nu er, og jeg kunne lige prøve at hoppe ud her, sådan her, og jeg kalder lige igen mit kort, og så går jeg ind og kalder min ordre, udtegn her, sådan her, og de værdier, den husker jo de gamle, den ligger der, placering OK, og jeg retter i mine tekster, og jeg er tilfreds, og den laver en PDF-fil. Stat den, vil jeg se den? Nej, det gider jeg ikke. Nå, nu går jeg ind, og så leger jeg kommer næste dag. Så nu sletter jeg lige det her. Og så kalder jeg kortet igen. Det er den næste dag nu. Så kan jeg gå ind og sige read geocad RG. Og derefter nede under min mappe hed TK3, der havde den lavet en mappe, der hedder korthoved. Og deri ligger der så det korthoved, den har lavet en kopi af, og det var det her. Så kunne jeg gå ind og sige, nu vil jeg gerne ændre et eller andet her. Jeg kan sige find punkt, og her, og så kan jeg skrive CF, og så, det var nu ikke det, jeg ville have ændret. Find punkt, PP, og jeg går herop, sådan der, og så skriver jeg CF, og jeg vælger at rette Petersen Byg til Petersen Byg, sådan der, og derefter så gemmer jeg den fil,
Og nu kunne jeg jo så godt tænke mig, at det skulle lige have været flyttet lidt. Så nu går jeg ind under udtegn, print, og så siger jeg flyt det korthoved, jeg har læst ind, og lave en ny GPA-fil. Sådan her. Se, det der, det er jo de gamle koordinatkryds. Når jeg siger placering OK, bliver de gamle slettet, og den laver nogle nye. De ligger jo et andet sted, fordi det er jo således, at der kommer et koordinatkryds i 0,0. Opret PDF-fil. Det kan jeg sige ja til, og vi kalder den det samme, og vi vil gerne se den, og så burde den ligge her, sådan som jeg har lavet den. Hvis jeg kommer dagen efter, nu kan jeg nøjes med at skrive LG, luk geocad, sådan der, og vi kunne jo forestille os, at jeg havde læst, eller ikke havde nu, var jeg kommet den næste dag, og så kunne jeg godt gå ind og sige, udtegn, print, kald printprogrammet med den eksisterende GPA-fil, som jeg har lavet i går, fordi det var næsten der, jeg nu begyndte. Og så vil jeg sige, lad mig lave en PDF-fil fra den eksisterende GPA-fil. Og det er så den samme, den har lavet, men det kan lade sig gøre at kalde den. Det kan også lade sig gøre at kalde den lidt anderledes. Jeg kunne kalde den med den gamle printordre, med GeoPrint, hvor jeg her skal ind og sige filer, vis udskrift. Det kunne være, at jeg vil gå ind og lave en PDF, og jeg skal lige ind under egenskaber. Og nu skal jeg så gå og huske på at høre, hvad gjorde jeg? Var den stående? Det var den måske, jeg kan ikke huske det. Var det A4, A3? Og det siger jeg OK, og så prøver jeg at sige OK til det, og så må vi se, hvordan GeoPrint laver den. Jo, det var sådan set rigtigt nok. Så den gamle GeoPrint kan godt lave den, og derved printe den ud til en eller anden printer, man har, men man kan jo lave sin PDF-fil, og så bare printe den i stedet for. Men den gamle, den virker stadigvæk. Altså, den gamle GeoPrint. Nu kunne man jo godt forestille sig, at man, fordi at min udtegning, der havde jeg jo også 3 hernede. Den her, den virker næsten ligesom dem heroppe, men den laver en geoplot arc-fil, så man kan gå ind og rette i, hvis man har lyst til det, og så kan man så kalde UDTV A0 med den geoplot arc-fil. Jeg kan lige prøve at vise det igen. Hvad skal korthovedfilen hedde? Det kunne være den her. Jeg husker dem fra sidste gang. Vælg geoplot arc-fil. Den kunne vi jo kalde BB. Sådan der. Og kodetabellen GeoCAD standard plot. Ja, den er nok god nok. Og nu skal det så ligge i portræt, og det skal ligge i A3. Så nu tager den korthovedet, ændrer i størrelsen, laver om til A3. Er jeg plads til eller er jeg tilfreds med placeringen? Ret i mine tekster, det er jeg tilfreds med. Og derefter, så har den en geoplot arc-fil, som laver via UDTV A0 en GPA-fil. Så hvis jeg kalder den der, ikke allerede, jeg kan godt lige prøve at sige nej til det her, og så kan jeg skrive IG, så har den faktisk rettet i kort 1, og det er fordi, at der er et eller andet med et areal, som den regner ud og påskriver, og når jeg har en anden målforhold, så kan den godt lige smutte
ganske lidt på afrundingen, men jeg kan da skrive GG, så er den opdateret. Og derefter så kunne jeg gå ind under udtegn, print, og så kunne jeg så kalde, jeg har jo oprettet en geoplot arc-fil. Jeg kunne opdatere den. Jeg kunne flytte korthovedet, hvis jeg havde lyst til det. Sådan der. Placering OK. Påsæt koordinatkryds, fordi de er jo flyttet. Jeg kom jo til at flytte på den her fil. Sådan her. Vi kunne lave et til. Og her kunne jeg også have lavet den dernede. Jeg kunne godt sige påsæt den dernede. Det er jo en ganske almindelig fil, GeoCAD-fil, jeg laver, så jeg kan godt sige find objekt. Den her, og så koordinat påskrift, DD, og jeg kan skrive BB og trykke der, ændring OK's, find objekt, OO, sådan der, koordinat påskrift, og DD, sådan der. Så nu har jeg kun den her nede, den skal jeg så gemme, og derefter så kunne jeg gå ind og sige udtegn, print, kald geoprint med den der geoplot arc-fil, som jeg nu har fået lavet. Og jeg kunne bruge den her geoprint, det var et møg og besvær, så jeg bruger masses, sådan der. Filen, den kan hedde BB. Og vil jeg se den? Ja, det vil jeg gerne. Og så har jeg den heroppe, og så har jeg forhåbentlig den her hernede, og den heroppe, jeg fik slettet, den er væk. Og korthoved og det hele. Det vil sige, at hvis jeg stopper den her, og går ind i min mappe, så har jeg lavet en bb.pdf. Jeg kan jo dog klikke i den her, så kan I se, det er den her pdf-fil, jeg fik lavet. Jeg kan gå ind og sige, at jeg har lavet en geoplot arc-fil, som man kan gå ind og rette i, hvis det er, at man har lyst til det. Det er det jo nogle nørder, der elsker at gå ind og gøre. Åbn med tekstpad, og den ligger her, og så kan man gå ind og rette lidt i den, som man har lyst til. Ikke at jeg vil anbefale det, men det giver lige lidt flere muligheder end ved den anden, hvor det var GeoEdit, der lavede det lidt mere simpelt, men også noget hurtigere. Jeg tror, det her, det var jeg vil vise. Hej!